I en smuk grøn skov boede der en lille larve ved navn Rosie. Rosie elskede sin skov og alle vennerne deri. En dag mødte Rosie en farverig sommerfugl, der fløj yndefuldt gennem luften. Rosie sagde forundret: "Wow, du er smuk. Men hvordan gør du det?" Sommerfuglen svarede venligt: "Også du vil en dag blive en sommerfugl, Rosie. Men først skal du forandre dig." Rosie blev pludselig meget bange. Bekymret sagde Rosie: "Men forandring lyder skræmmende. Hvad hvis jeg ikke længere er mig selv bagefter?" Rosies venner kom for at opmuntre hende. Marie Høen sagde: "Forandringer er spændende, Rosie. Også græshoppen sagde med spænding: Du vil opdage noget nyt, og det er fantastisk." Myren opmuntrede hende, også med mod: "Vi tror på dig og er med dig." Rosie talte nu helt beslutsomt: "I har ret. Jeg vil være modig og prøve det." Og således begyndte Rosie sin forvandling. Rosie begyndte at spinde en kokon og forsvinde inde i min vand. Dagene gik, og i den stille og mystiske skov ventede alle skabninger spændt på Rosie. Endelig, efter en lang ventetid fyldt med forventning og spænding, åbnede den smukke kokon sig, og ud kom en smuk, farverig sommerfugl. Rosie, Rosie. Det lykkedes. Jeg føler mig vidunderlig, og er stadig mig selv. Bare anderledes. Alle Rosies venner jublede begejstret. Og velkommen, den nye Rosie, velkommen. Rosie lærte, at forandringer er en del af livet, og åbner vidunderlige muligheder. Man skal bare være modig